det er december morgen her, lidt koldt, men jeg kan godt fortælle dig, at vores underentreprenør, de knokler herude. Det er i gang med Stupa Administrations bygning gulv. Det hele byggeplads her er op med 50.000 kvadratmeter. Så vi har plads til, hvor vi kan, hvor tog kan bare stå, når det ikke bliver kørt. Den første område her, du kan kigge ned til, det er vores administrations bygning. Så det er op med 1500 kvadratmeter, og det er forskellige mållokaler. Det er også velfærdsfaciliteter til alle medarbejdere, og også vores togchauffør, hvor de begynder deres vagt derinde. Og også meget vigtig overvågning til alle tog på strækning. Og værkstedet, det er op med 5000 kvadratmeter. Og der har vi nogle forskellige grupper, hvor du kan lave store service på tog, som skifte hjul og skifte bremser osv. Og også en vaskehal, hvor vi laver rengøring på tog. Det kan godt blive indvendig og uvendig. Lidt tidligere i morges har Sigge Jensen monteret vores flotte juletræ herude. Så det er altid plads til julehygge og god stemning herude.